Mm. Siger Kai. Det er Kai, der siger det, Laurits. Mm. Det er Kai, der. Det er Kai. Han er så sjov, ikke også, Laurits? Ja, det er han. Du er så dygtig, du er. Du er bare så dygtig. Ja. Hanna. Hanna. Hvad var det lige for en ordentlig klump, der kom ned her? Hvad lavede? Sådan der. Sådan der. Så er det væk igen.